Skovvejens Skole Vest den 1. oktober 2019. Der kører klokken 6.01, kører linje 42 mod Ballerup station. Klokken 6.02 kører linje 164 mod Nordhavns Skudhavnsvej. Klokken 6.03 kører linje 164 mod Ballerup station. Klokken 6.07 kører linje 500S imod Glostrup mod Ørsted station. Klokken 6.07 kører linje 500S imod Kokkedal station. Klokken 6.14 kører linje 42 mod Nørreport station. Klokken 8.01 kører linje 500S imod, klokken 6.50 kører linje 500S imod Sæsøskolen. Klokken 8.01 kører linje 500S imod Brømmestrand station. Klokken 6.12 kører linje 164 mod Hellerup station. Klokken 9.37 kører linje 500S imod Glostrup station. Klokken 23.46 kører linje 500S imod Birrød station.